ned i morgen. Det er nemt at nej. Husk nu at like den video, hvis I gerne vil have mere af det. Det håber, det ved jeg, I gerne vil. Jeg håber, I godt vil komme til det her. Så altså, jeg laver måske videoer hver anden eller tredje dag, eller måske hver uge. Ja, hver uge eller hver anden dag. Det er noget, der smager. Jeg vil gerne, det er super godt, hvis I gad at gøre det. Eller, ja, også, nej, og så er det sådan, at I så ved jeg, at I støtter mig. Jeg siger også, at jeg gør det. Jeg laver det, og jeg har lavet det.
være for 5 kroner. Min afstand er 20 kroner. Så vil jeg lige se, at han går op med, at du er